Velkommen til Social News. Mit navn er Ejgil Larsen, og vi bringer breaking news. Panik og kaos spredte sig i Rockford i dag, da maskerede røver trængte ind i en juvelbutik med 2 gidsler. Social News har været på stedet og talt med de 2 gidsler kort efter de blev frigivet. Vi kommer fra Social News. Har du været gidsel? Ja. Midlertidigt fangetaget og så videre og så videre. Er du okay for det første? Nej, jeg har fået det har været en traumatiserende oplevelse, men det er virkelig traumatiserende. Ham den ene, han var tørren en pose brød, mand. Uden smør. Uden smør? Ja. Hvad gjorde de ved dig? Starter jo med, at jeg får brugsstjålet min bil af Franklin Santana på fucking en parkeringsplads. Der løber, kommer ham der guneren i den røde sultan, mand. Så går han ud af bilen, rækker en pistol på mig, mand. Så siger han, Op med hænderne. Bind ryggen til. Det er ikke mit problem, din bil er blevet stjålet. Det er præcis det toneleje også, mand. Han er jo fucking sleeper agent, ham der, mand. Fra FBI, mand. Okay. Ja, en af PT's nye superhuman agenter, mand. Kan du sådan fortælle mere om hændelsesforløbet så efter du blev op med... Jamen, så fik jeg op med hænderne. Bind ryggen til. Strips. Jeg fucking kørte herop, mand. Sat ind i banken. Og så fik jeg lov til at stå og kigge ud i luften. Snak med en fucking... der ikke gad at svare tilbage i 10 minutter, man. Så stod og sigtede mig i panden med en gøb. Det var sindsfordrivende oplevelse, hvad skal være udsat for. Du der krænket på nogen måde? Ja, ekstremt. Jeg føler at krænket i og med, at han har overhovedet ikke udtalt sig på noget tidspunkt under hele hændelsen. Under hele det her scenarie her, man. Så han har hverken givet udtryk for, at du var på vej med den ene fod i graven, og faktisk var okay og... det har været fuldstændig lige glade med det, man. Det er fucking... De har haft illegal gypsito, og jeg ved ikke hvad på sig, man. Det er det gale hus. Så hvis du skulle vurdere og beskrive den her... var det en mand? Eller var det 2, siger du? Der var 3 inde i kiosken, jeg blev taget gidsel af en, mand. Kan du beskrive ham, der gjorde det? Altså, kan du beskrive dem sådan lidt? Beskrive typerne, udover at de var fuldstændig ligeglade? Og sindsfordrivende. Jamen, jeg kunne beskrive den ene så godt, som det var i går. Den 3 måneder gammel pose mukken brød. Den ene af dem. Gerne sådan noget grov toastbrød. Ja, den grove. Ja. Den grove, mand. Og så... For gammel mølle, det er det, vi er ude i, ikke? Ja. Vi snakker noget Schulzdag og noget. Vikinggrød. For Kobær, mand. Så ham den anden, han havde tatoveringer op og ned af hele gejen, mand. Skæve øjne, og jeg ved ikke hvad, mand. Jeg tænker, han har været fucking fra... Hvad hedder det? Nordkorea. Den ene ligner lidt Kim Jong-un, mand. Ja, det kan jeg godt se. Så tredje mand, han var locked up, mand. Han var sort, tror jeg. Okay. Han havde en sort maske på. Okay, hvem var det af dem, der var fuldstændig ligeglad med dig og stod og var fuldstændig sindssygt? Det var ham den grove, jo. Nå, det var ham med den grove... Ja, okay. Det grove togsbrød der. Det var ham, der var Schulstad, mand. Er der andet, du har lyst til at udtale, eller fortælle til Social News? Eller så tror jeg, det var det. Ja. Det skud til Esbjerg, skud til Pat P, skud til Allstar, skud til Tarzan, skud til Helsinghoff, skud til Dimitri, skud til Tarzan, skud til dem alle sammen, skud til Diablo, skud til Buskluskerne, skud til Esbjerg, skud til 67 WO, mand. Skud til fucking Mikkel, mand. Plantet plastiksprængstof i lommerne og alt muligt. Det var sindssygt traumatisk. Hold da kæft. Er du lyst til at udtale dig til Social News? Hvad skal jeg sige der? Jamen det ved jeg ikke bare lige om din oplevelse. Jamen altså, det har været mega traumatisk at være taget som gidsel. Det der skete, det var at mig og min homie Pat her, vi var ude at cruise lidt, og så kom vi hen i en gyde, hvor vi simpelthen blev troet ind i en bil med en pistol, 9mm pistol, man. Ja. Jeg har aldrig oplevet noget lignende, mand. Og så blev vi så kørt herhjem til juvelbutikken, og jeg begyndte at fik ordentligt froder på, fordi jeg lige røget en T-Bobs, inden vi startede alt det her, så jeg fik ordentligt froderen på. Kan du beskrive sådan lidt mere om forløbet, sådan du var sulten? Fik du mad? Behandlede tyvene, røverne, behandlede de ordentligt? Jeg fik lov til at æde og drikke lidt, fordi jeg havde ordentligt froderen på. Okay. Og så senere hen fik jeg så plantet plastiksprængstof i lommerne der, mand. Var de klar til at springe dig i luften? De var klar til at springe mig i luften, simpelthen. Hold da. Jeg frygtede for mit liv, mand. Hvad tænkte du, da det var, de sagde, at begyndte at plante det her med sprængstof i lommerne rundt omkring på det? Jeg tænkte, at det var over for mig, sådan der. Ja, Jeg var færdig som gårdsanger der, mand. Det kan jeg godt forstå. Er der mere, du har lyst til at tilføje til dem?
Hvad vil vi sige? Hvad vil vi sige, Pat? Sig smøren, du ved, skud til Helsingør på dem alle sammen. Skud til Pat P, skud til Pat P Allstar, skud til Tarzan, skud til Helsinghoff, skud til Dimitri Drago, skud til Tarzan fra junglen. Jamen, mit navn det er Lyse Mørk, og det var alt for Politiet eftersatte røverne, der slap væk med smykker for en ukendt værdi. Vi holder naturligvis øje med sagen her på Social News, men nu lad os kigge op. Ludvig, hvad kan vi forvente af vejret? Mange tak for det, Ejgil. Nu til vejret. I den kommende tid, der vil vi se overraskende høje temperaturer i Sandy Shores. Vi kommer helt op på 45 grader. I Paleto er det en del koldere. Vi er nede på en 18 grader. Her i Los Santos, der vil vi ramme en solid 21,5 grad. Så man kan roligt sige, hvis du skal koge din æg, så er det i Sandy. Tak for jer.